lige sidde og lave lidt sle? Nej. I har jo tid nok til det. Nej. Men vi skal spille på spilmaskinen. Ved du hvad, I kan sagtens nå at spille på spilmaskinen? Men vi kan spille det nu. Ikke? Prøv at høre her, Mal. I kan sagtens både lege med sle og spille på spilmaskinen. Nej, det kan være, at vi spiller lidt. Ej, I skal nej, ikke lege med slim op på I skal da lege med slim her ved bordet. Det tror jeg altså gerne, jeres fans vil se. Og de vil gerne se, hvor meget forskelligt slim I har. Kan I hente alt det forskellige slim, I har, Sofia? Sofia henter det. Så kan du prøve at tage det ud af maget, det der på bordet. Hvis du rykker din skolebog, prøv lige at tage det ud. Så kan vi se, hvor meget forskelligt I har. Nej, hun åbner ikke dit. Så sæt dig, Sofia. Har I ikke haft det gode ude nu? Jeg har min. Så sæt du dig, Sofia, så leg du med dit, ikke? Ja, men I skal lige fjerne sin skoleting og sin hvide dimsidut. Kan du selv åbne den? Thomas, der er lige sådan en hvid dims, du skal tage. Og et penalhus, der lige skal væk, tror jeg. Så. Thomas lærer at rydde op efter sig selv, hva'? Det er de ikke så gode til. Sådan. Så mangler far bare sin kaffe. Og du har rigtig givet mig julekoppen. Ja, hvor så du kunne komme i julehumør. Jeg er skam i julehumør. Jeg elsker december måned. Det er den hyggeligste måned på hele året. Det skal jeg have i det her. Skal man vaske hænder i det? Mhm. Og så se. Tror du ikke, det er bagefter, man har brugt det? Det er forkert ikke at sluge. Sjovt. Nej, der står, man ikke må sluge det. I dårlig tal, hest. Jeg forstår ikke, hvad du siger med den der sted og slik pæn i munden. Kan du få det ud? Amalie, kom og vær med. Jeg kan ikke være. Åh, en stor snotklat. Ej, Thomas. Det er snot. Jeg kan ikke finde sengen til. Nej, skidt pyt med det. Jeg kan godt. Ej, Carla bider din sutsko, Malle. Jamen, jeg vil godt være selv, da. Nu tisser. Ej. Ej. For pokker da. Det var mig. Jeg troede, det var dit slim. Jeg har ikke så meget, fordi jeg har lige pillet ved det. Nå. Hvad for noget slimet er bedst at lege med? Nej, din pik. Kan du selv få det ud, det andet? Den selv har været i min taske hele tiden. Nå. Nå, hvor sødt fandt du sælen, Sofia. Hvor er den dinosaurus? Den har Sofia fundet. Jeg sagde nej, din fis til Karle. Fordi hun er en fis. Jeg har faktisk ikke kommet ud på møblerne, ikke? En bussemand. Øh! Jeg ligner en stor bussemand, ikke? Nej, det ligner mig, jeg sliger. Okay. Og nu skal jeg riste. Nå. Det vil jeg også. Det her zombie. Zombie, kan du se. Lige min slimy. Slupsi. Jeg står der. Hubi. Er du stop? Ja. Der står slimy. Oh, yes. Slimy. Yes. Ej, Sofia! Bussemand! Skal du hjælpe med, Amalie? Hvem stod den store brud her? Ja. Det gjorde jeg. Så der hænger en lullermand her. Det er bare en lullermand, slap af. Jeg tror, du er sådan en sort en. Ej, tag lige næsehund på, skal jeg. Al din brud. Det er sådan her. Karl er så en fisk. Ja. Ej, hvordan får man det? Så får du den med. Okay.
Det gør det. Ikke på min tæppe, hvad skal jeg? Der er noget rødt. Hvad jeg se? Tror jeg, jeg se, Daddy? Thomas, hvad laver du? Jeg leger med slim. Nej, det er vildt. Ja, rolig, rolig. Det ser fast op i låget. Ja. Ej, det er helt tekstister. Ja. Det føles helt... Må jeg prøve at lave mærke, hvordan det føles? Okay. Er det ikke mærkeligt? Jo, det er sjovt at lege med. Det er faktisk, at jeg godt forstår, at børn synes, det er sjovt. Ikke har det, jeg har det sjovt. Prøv at se her. Holly ønsker sig skidt. Gør hun? Ja. Jeg har ikke nu. Kan du lige sætte dig hen med Sofia, så kan jeg bedre optage begge to. Nej. Slimy. Jeg får min slimy ud. Ikke har det. Carla, vil hun gerne være not, med? It's not til mor. Nej, det vil jeg da ikke have. Farvet snart til mor. Nej. Det er noget mudder. Ah, mudder snart. Ja, ja, ja. Ej, det er dit håndaftryk, Sofia. Det slår på dig. Det er noget mærke noget, det der brune noget der, ikke? Er det ikke lidt sjovt? Hvad er det ikke mærke? Er det anderledes? Ja, men det kan jo også være brune. Og det her er mere splasket. Ja. Det er sådan mere lidt hoppeagtigt. Ja. Der er stor forskel på slim, faktisk. Ja. Det bliver sjovt, når vi har 2.000 abonnenter, så skal Nadia jo lave slim. Skal vi se, om den kan hoppe? Ja, og vi har taget ud i bare underbukser. Vi skal se, om slimet kan hoppe der. Vi skal se, om slimet kan hoppe. Ja. Pas på kaffen. Ej, du må altså ikke kaste ned min kaffe, skat. Yeah! Ej, hvordan kan du få til at hoppe? Se. Ej, du har lavet en hoppebold. Det vil jeg også. Pas på din telefon, mander. Den der kan bare stille her, hvad den her kan. Jamen, den kan jeg ikke hoppe. Den kan jeg ikke hoppe. Men den kan splaskes, og så ud igen. Det er mere elastisk, se, det her. I skal lige se det her. Ja. Nu kommer den igen. Se fast. Ej, tænk, du har lavet en hoppebold. Jeg skal også have den. Ej, den her tag. Den kan jeg ikke hoppe. Den splatter bare ud på bordet. Den splat. Jeg vil også lave noget med mit vand. Se, så flyder den ud stille og roligt. Ja, den er lidt sjovere, den der, ikke? Ja. Du kan lave en hoppebold. Den er så svær for en. Hej, Malle. Ej, den er også sjov. Er det ikke det samme? Jo. Fordi det kræver ikke det svære. Det var for Dan Kids, ikke? Ja, det er sådan lidt mere klistret i det. Malle er ikke oppe i hovedet. Jeg ser her. Ikke på gulvet. Nej, ikke på gulvet. Carla kan også tage det her. Jeg vil ikke have mit på gulvet, så kommer man mange hår. Jeg har kun lidt hår i mit. Ja. Så er det ikke ned på gulvet, hva'? Og så kommer der flere hår i os, så er det ikke særlig rart at pille med. Ej, og jeg har kun lidt hår i. Ah. Nu hopper jeg. Bare ikke min kap. Kom. Ej, Malle. Jeg tror lige, jeg passer på vores kaffe. Ej! Så stopper I ikke herover. Ikke over ved kaffen. Nu styrer jeg lidt, ikke? Ej, ej, var du klar? Thomas. Ej, var du klar? Du prøver at lege det snot. Ej, Thomas. Du fjoller. Det var en skør leg, far. Ej, nu stopper jeg. Jeg vil altså ikke have det min kaffe. Er det min, far? Ikke kaster vi med det, vel? Nej, min. Det var, det var ikke så god. Det var en dårlig leg. Nu sidder den her nede, og nu kan du fjerne det lige. Og se, så bliver den også sådan. Så kan jeg holde det! Der kan jeg sætte hovedet i. Nå, men det kunne også være, at I skal pakke det sammen igen, hvis I skulle nå at spille på spilmaskinen ovenpå. Ja, vi har da masser af tid. Nå ja. Det var det, jeg sagde. Ja, nu skal vi lege med slim. Nu gider jeg ikke lege med slim. Jeg vil tilbage, jeg beder godt. Hvad? Jeg vil tilbage, jeg beder godt. Ej, det er så slange. Værsgo. Du er sur, kære. Du er der, ikke? Du får ikke blandet det sammen med det her, ikke?
Du er en glassur. Det ser ud til meget, meget forskelligt. Ja. Ej, det ligner meget mere elastisk, mere... det her. Og det andet er mere klistret. Ja. Det ligner, at en af os er lidt mere gula, og hende er lidt mere lyser. Nej, det er nok fordi, at mit ligger nede i den her. Den skal bare ryste ned. Prøv at se, hvordan jeg kan. Ej, vel. Den kan forme sine fingre. Er det der ved at gøre? En boble? Det ved jeg. Ej, den kan ikke springe. Det var en lidt fesen boble, var det? Det er det, jeg kunne svare. Jeg troede, den eksploderede. Ej, hvad fedt. Jeg gør det. Lige op. Jeg sætter min. Det vil jeg også prøve. Snot. Snart i mine hænder. Prøv at se, den falder selv ned. Ja, det kan jeg godt se. Pas lige på, at der ikke rører sådan en orange op i kaffen, ikke? Se, jeg har formet som en slikkepind. Ja. Og jeg har formet den her som en snot. Slime. Yay! Yeah. Længere. Se, pin. Du skal ned og slime. Pin skal ned og slime. Ja! Pin er slime. Nej, jeg tror ikke, det fandtes, da jeg var lille. Ja. Tror faktisk ikke. Kunne man ikke lave det? Nej, det tror jeg ikke. Det er 40 år siden, jeg var lille. Jamen, det er da mærkeligt, hvis man ikke kan lave det. Jeg tror ikke, det var slim. Da vi var små, var det, Thomas? Jeg kan altså ikke huske det. Ja, jeg tror ikke, det var et stort hit. Jeg synes, jeg kan huske noget grønt noget, som var nede i sådan en gul med sådan et radioaktivt tegn på. Prøv det slim. Jeg kan ikke huske, om det hed slim. Ja. Der kan altså ikke huske, at der var slim, da vi var små. Nej, jeg kan ikke huske. Det kan jeg altså ikke huske, Malle. Det var noget, jeg legede meget med i hvert fald. Hvem har opfundet slim? Det ved jeg ikke. Men det er en god opfindelse. Mm. Og sjov. Ja. Og alle badelinskere har det. Ja, det er rigtigt. Det er meget populært. Ja, fordi ja. Det er det, der ønsker at holde sig også. Det er rigtig mange, der ønsker sig det. Vi har købt slim til hende. Ja, hun får i adventsgave. Har vi ikke også købt slim til Holly, Sofia? Ja, jo. En adventspakke. Hun ser forhåbentlig ikke den her video, vel? Ja. Jo, hun ser der alle videoer. Ja, men så hører hun der pyt med det. Hun glemmer det sikkert. Ja. Nå, nu vil vi lige sige hej. Hej.